Vi skal bo på en danskejet højskole, hvor vi også kommer til at lære lidt af de ting, de underviser i normalt, samtidig med, at vi også kommer til at få noget helt normalt undervisning. Vi går alle sammen i anden som er en teknologi-design-klasse. Vi skal på studietur til Malawi, hvor vi blandt andet skal arbejde med nogle NGO'er. Det er meget koblet til det, vi laver i teknologi. Vi skal både ud og plante nogle træer, og så skal vi installere de her ovne, og så skal vi også lave det her computerprojekt. Det tror jeg, du har mere styr på mig. Syddansk Erhvervsskole har doneret en masse computere til os, så vi kan tage med derned og så give ud til folk, der har brug for dem. Og så skal vi også hjælpe dem med at lære at bruge dem. Vi har været i gang med at skrive en fundraising-ansøgning til forskellige fonde, og så har vi også selv været i gang med at sælge kage og tage pant fra skolen og sælge æbleskiver for at samle vores egne penge sammen på den måde. Vi er ligesom de første gymnasieelever, som gør det her, så vi laver noget undervisningsmateriale, som fremtidige gymnasieklasser så kan bruge. Jeg glæder mig rigtig meget til nye oplevelser. Prøve fuldstændig nye ting, end hvad vi er vant til her hjemme i Danmark.